Okay. Vil du starte med at fortælle, hvad du hedder? Jeg hedder Ravna. Du hedder Ravna. Hvor gammel er du? Jeg er 13. Du er 13. Hvad synes du om at være med i rollespillet Børns Rettigheder? Jeg synes, det var sjovt, men det var også lærerigt og lidt hårdt, fordi man kunne se, hvad der var sket med de børn. Hvad synes du var det bedste? Det bedste det hele var nok, at vi fik set det, de oplevede til hverdagen, og at vi kunne lære lidt af det. Vil du kunne anbefale andre børn at være med i rollespil? Ja, helt sikkert, fordi at, vi plejer at tage ture, men den her tur var sådan noget lidt specielt. Det var sjovt, og vi lærte også meget. Hvad har du lært mest i dag, synes du? Det ved jeg ikke rigtigt. Vi lærte lidt at dele det. Altså, hver det der rollespil, lærte vi noget. Godt, tak for det. Tak. Nu er det hjertet. Jeg hedder Duygo, jeg er 13 år gammel. Hvad har du oplevet i dag? Jeg har lært noget. Vi har lavet rollespil, som vi lærte meget ud af. Det var sådan lidt hårdt, altså at se, hvordan de der børn har det i virkeligheden. Hvad synes du var det hårdeste? Det var der med, da vi arbejdede på kasserne, og da vi bærte kasserne frem og tilbage hele tiden. Så at være børnearbejder var rigtig hårdt? Ja, børnearbejder. Ja. Hvad gjorde det hårdt? At man skulle hele tiden frem og tilbage i løften, og uden at få pauser, og uden at tage til skole og sådan noget. Tror du, det kunne foregå sådan i virkeligheden? Ja, det ved jeg så ikke. Hvordan tror du, det kunne være i virkeligheden? Måske det samme. Okay. Ja. Hvad synes du er rigtig vigtigt, at børn de får ret til? Ikke tage arbejde, når de gider at lade med at blive mishandlet og misbrugt og... De skal have ret til det, de vil, og de skal selv vælge, hvad de vil. Altså, der er ikke nogen, der skal svinge den til dig. Så børn skal have ret til at vælge fra, og man skal passe på dem, så de ikke skal arbejde. Ja, præcis. Ja, ja, tak for det. Jeg hedder Isra, og jeg er 13 år gammel. Hvad er det, du skal svare? Hvis du starter forfra, og så siger et eller andet om rollespillet og dagen i dag. Nå, okay. Vi kan aldrig sådan 100% sætte os ind i de der roller, sådan som børnesoldat eller noget i der retning. Men vi fik sådan en lille oplevelse af, hvordan det var. Og især der ved fabrikken skulle vi løfte nogle kasser, og kasserne de var rigtig tunge. Og jeg vidste rigtigt, at der var sådan kemikalier i dem, og de var jo flere, måske 20 kilo eller sådan noget. Og så skal vi jo bære dem, og hvis man spilder dem, så er det jo ude med en. Det var rigtig lærerigt, og jeg synes også, det var rigtig hårdt og sådan noget. Jeg synes, det er rigtig vigtigt med børns rettigheder, eller alle menneskenes rettigheder. Hvad synes du er den vigtigste rettighed? Sådan børnenes rettigheder og menneskenes rettigheder. Mm-hmm. Er der en, du synes bare er rigtig vigtig, at man arbejder med? At man har ret til at vælge, om man vil være soldat, eller min arbejder, eller dem, der løfter de der kasser fra bræk. Mm-hmm. Der arbejder som frikster, hvis man er en barn, og det bliver valgt for en af ens forældre eller nogle andre værre. Hvilke problemer har man i Danmark med børns rettigheder? Man har skilsmisser og ting. For eksempel, hvis man nu er et barn, og ens forældre tager jo nogle gange beslutningerne for en. Så jeg synes nok, ja, det med skilsmisse og sådan noget. Super, tak for det. Rigtig flot. Tak.